står man der, og hvad skal man svare? Jeg burde sige noget svar i en far. Men jeg kunne mærke, jeg var stum, og lignede manden, der var mere end dum. Ikke mere, end man skulle kunne klare. Jeg burde svare kærligt og klar, men så står jeg der og glor uden ord. Den næste dag så kommer svarene fra dem, og jeg kunne svare i en fart.